Jeg har i dag selskab af Velvet Volume, som er en power trio fra Aarhus. Kan I ikke lige præsentere jer alle sammen? Jo, jeg hedder Nora, og jeg spiller guitar og synger. Og jeg hedder Nataya, og jeg spiller trommer og synger lidt. Og jeg hedder Naomi, og jeg spiller bass og synger i Velvet Volume. Ved du hvad? Der er jo en grund til, at jeg skal snakke med jer i dag. Det er fordi, I kommer og besøger byen, ikke alene en gang, men hele to gange. Den 10. kommer I til Posten, og den 31. kommer I til Svendborg spiller. Det er jo et stykke tid siden, I rigtig har været ude at spille, og I har faktisk udgivet en plade her i maj. Og hvordan den skal I så lancere nu? Hvordan kommer det til at spænde af? Ja. Jamen, det har jo været ret specielt, fordi at vi havde jo alle mulige store planer med det her album her. Og vi var virkelig også i tvivl om, hvorvidt vi skulle fuldføre og udgive. Fordi på det tidspunkt, hvor den udkom, var jo faktisk ret meget i prime corona time, hvis man kan sige det sådan. Og det der med at udgive noget, som man, altså det er jo noget, vi skal fejre, og det er en smuk ting, og det er en lykkelig begivenhed. Så det var lidt svært, og på den måde, det står meget kontrast til corona, og hvor trist den situation er, men vi har jo virkelig fundet ud af i den her tid, at musik og kultur er specielt noget, folk de mødes omkring og går til, når man er, hvad kan man sige, ensom og skal underholde sig selv. Så vi synes, det var rigtig fint at gøre det. Så er det så super ærgerligt, at vi ikke har kunne bakke det op med koncerter, for det er noget, vi er ret gode til. Jo. Ja, det har været en lidt mærkelig sommer for os, men vi har jo selvfølgelig prøvet at få det bedste ud af det, ligesom rigtig mange andre musikere. Så vi er faktisk bare rigtig glade for at kunne komme ud og spille her til efteråret. Vi er meget taknemmelige for. Ja, det er fedt. Det glæder vi os til. Har I tænkt over at lave noget anderledes i forhold til at sætte, eller i forhold til at, skal vi sige, sceneshow, fordi at I netop kommer til at møde et siddende publikum, for det gør I? Altså, det er jo helt klart noget, man skal tænke over nu, fordi det er jo nogle helt nye rammer, færre mennesker, folk sidder og spredt, men de kan heller ikke rigtig snakke sammen og sådan noget. Mm. Så ja, det har vi i hvert fald taget i mente. Altså, vi har prøvet noget helt nyt. Jeg ved ikke lige, hvor meget vi må spoile, men... Bare lidt, kom en lille smule. Jeg vil sige, at fra den seneste single, vi udgav Sonny & Lay, hvor der var en lille musikvideo til, og vi kan da en live session. En lille garden session. Så vi kan da sige, at folk godt kan måske se lidt i den dur. Så hvis man går ind og ser den video, vores seneste video, vi har udgivet, så, ja, så er det sådan lidt en sneak peek til, hvad vi måske gerne vil tage med ud og på turen, ja. Så altså, der er noget, vi har tænkt over i forbindelse med, ja, vi har tænkt over, ja, at det bliver jo lidt mere intimt, end hvad vi plejer, fordi vi er jo vant til at give den gas og få det samme af publikum, og vi forventer selvfølgelig, at det, og det kommer det også til at blive, det kommer til at være mega fedt, og vi kommer til at give den hele armen, men vi prøver også lige nogle ting af, som vi synes helt sikkert kommer til at fungere og blive rigtig fedt, og som vi også helt sikkert tror, folk synes, det er mega fedt. Også interessant og spændende. Nu siger jo, der kommer til at ske noget nyt til koncerten. Kommer der nogle verdenspremiere på nogle nye sange? Eller altså, er der lagt hovedvægt på den nye udgivelse? Eller er det en blanding fra den første og anden skive? Fordi nu har I udgivet to fuldformater. Der er helt klart flest fra vores plade, vi lige har udgivet, ikke ud af snit. Og så er der selvfølgelig nogle gamle sange, som vi jo lidt ikke kan slippe for. Ej, det er noget, vi synes er rigtig fedt. Og så har vi, måske hvis vi har lyst, en lille ny en. Vi har jo mange, men man er jo, hvad kan man sige, den her tid her, tror jeg, der er rigtig mange, altså i vores felt, som har været meget kreative og produktive, fordi der har været så meget andet at lave, så vi skriver også hele tiden ny musik, så vi kan ikke rigtig lade være med også lige at tage noget helt nyt med. Men det er jo så selvfølgelig en ego-snit-tur, vi er på, og det var selvfølgelig lidt svært, når vi, som sagt, har brugt en hel sommer også på at lave noget nyt. Men det er jo i forbindelse med albumet. Ja, det er det. Så, det kan folk også forvente. Ja. Det er med andre ord, publikum kommer til at blive udsat for en top-tent trio. Det må man jo sige. Ja, men det er et samarbejde for helvede, fordi man kan jo sige, at altså, vi er stadigvæk sammen om det, også selvom der er 1,5 meters afstand mellem folk. Så det er også noget, at vi er spændte på, og virkelig også, hvad kan man sige. Men altså, ja. Vi prøver i hvert fald at gøre det fedt, ud fra de omstændigheder, der er, og det er vi sikre på,
sagtens kan lade sig gøre. Altså, men vi er spændte på det, vi er også nervøse. Ja, altså, meget. Det er jo specielt. Det er meget specielt. Og det er ikke noget, vi har prøvet før, så det bliver meget spændende for os også. Og vi tror også, vi håber også, at folk altså derude kommer til at være spændt på, hvad vi så ligesom, hvordan det kommer til at blive. Så. Altså, jeg tror, at publikum har en stor aften i sigte, både ind på posten og på Harders i Svendborg. Altså, jeg vil opfordre alle til at tænke og se det. Altså, jeg skal helt sikkert høre det begge gange. Og jeg tænker, er det sådan, I lige gider lige at give et shout-out til seerne og potentielle publikum, og så ses vi. Jeg glæder mig rigtig meget. Jamen, det gør vi også rigtig meget. Og vi glæder os til at se jer alle sammen derude, kære Fyn. Det er fandme lang tid siden, vi er på Fyn, er det ikke det? Jo. Yeah. Altså, det er virkelig lang tid siden. Ja. Så jeg håber, I er klar til os, fordi vi er klar til jer. Vi glæder os rigtig meget. Fedt. Ved du hvad? Vi ses, piger. Vi ses. Hej.